Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som I nok kan se, bliver en vlog. Og det er fordi, jeg skal desværre med min veninde Sarah, og det bliver mig hyggeligt, og jeg tænkte, jeg havde lyst til at vlogge det, fordi jeg vil vlogge så længe, men jeg føler bare ikke, at jeg har haft noget at vlogge. For det er jo ikke så spændende at vlogge en dag, hvis langt over halvdelen af dagen bare brugt på arbejde. Så jeg tænkte endelig, yes, nu kan jeg komme ud og lave noget. Ikke fordi jeg ikke laver noget normalt, men du ved, man kan bruge en hel dag på at lave noget, som jeg kan vlogge, og jeg er virkelig savnet at vlogge. Så jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville komme i gang og fikse det her. Og så snakkes vi bare ved i løbet af dagen. Det er make-up tid nu. Jeg har fået noget tøj på. Jeg kan vise jer mit outfit senere, når jeg har fået noget ud af min make-up. Og jeg har fået lavet noget morgenmad. Jeg lavede kaffe med vaniljesirup og sojamælk. Også med vaniljesmag, tror jeg faktisk. Og så er det den her mega nice cup. Jeg synes i hvert fald, den er fucking cool. Til morgenmad i dag skal jeg have noget, hvad hedder det? Vanilje, blåbær, skyr, tror jeg det var. Ovenpå det har jeg taget en lille smule kokosmysli, noget æble og nogle vindruer. Og det smager altså bare sindssygt godt. Og så tænker jeg lige, at jeg skal se noget Riverdale, imens jeg lægger min makeup. Og jeg har seriøst absolut ingen idé om, hvad for noget makeup jeg skal tage på. Jeg har været inde på Instagram og kigget i alle de billeder, jeg har gemt, for at se, om der var noget der. For jeg plejer altså at give dem alle mulige fede makeup looks. Og jeg er en lille smule lost. Jeg tænker lidt, om det bare skal være noget basic og brun, fordi det tænker jeg passer bedst til den her sweater, jeg har på i dag. Jeg ved ikke, hvad for en farve, der vil gå godt til det her, hvis jeg skulle have en eller anden farve på. Det får jeg se alt sammen lige om lidt. Jeg er sådan halvvejs færdig med min makeup. Okay, overhovedet ikke halvvejs, hvad snakker jeg om? Jeg har lagt min base, min øjenbryn og klar til øjenskygge. Min øjenbryn tog virkelig lang tid i dag, by the way, men jeg synes, de blev ret pæne. Nå, jeg rydder lidt i min skuffe her, hvor jeg har alle mine øjenskyggepaletter, og jeg tror lidt, jeg kommer frem til, at jeg vil bruge denne her. Den har jeg nemlig ikke brugt særlig meget. Anastasia Prism palette, jeg synes bare, den er sindssygt flot. Den har nemlig nogle lidt mere specielle farver, men så jeg bare lige den der. Og den kaldte bare mit navn seriøst. Så jeg tænker lidt, at jeg laver bare sådan en helt basic, sådan one shadow smoky eye med den der, og så overvære lidt at komme den der i en af corner, for den er ret bright og lys, og jeg synes bare, det er så pænt. Og så eventuelt lidt smule glimmer. Den der kunne også være lidt sej, men jeg føler bare ikke rigtig neon passer til de her brownish vibes, jeg har going on today. Så jeg tror, jeg vil prøve at komme den der over hele øjenlåget, og så den der i mit inner corner og browbone og sådan noget, og så kan vi lige se på det. Så er jeg sådan stort set ready. Det her er mit outfit. Jeg mangler lige sko og sokker selvfølgelig. Jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer at gå lidt into details. Jeg er ret vild med mit hår. Sådan her, jeg har lige taget flætningerne ud. Det er mega irriterende, når man skal gå og shoppe, eller generelt bare gå, og det er mega blæsvejr udenfor, og så have løst hår. Altså, det hænger bare ikke sammen. Jeg vil rigtig godt have det sådan her på sådan et billede, så jeg ved ikke lige helt, what to do yet. Det kan godt være, at jeg tager en elastik med, og så sætter det op undervejs, når jeg måske har fået et billede af det. Men i hvert fald så er det her mit outfit og min makeup, tror jeg. Den kan jeg måske bedre vise jer i lyset og mit andet spejl, men det bliver i hvert fald det der orange smoke her i min lille smule glimmer i inderkornet, og så en paint glow og nude glossy lips, som så vanligt. Sådan er I overrasket, det tror jeg ikke. Det her er tøjet. Min sweater strik her er fra Sanka Sunny. Så har jeg taget et bælte på, som jeg viste i mit Nelly haul. Sådan et lidt industri-agtige bælte, tror jeg, man kalder dem. Så jeg har taget nogle ripped jeans på fra Topshop. Og så kan jeg ikke finde, om jeg skal tage hvide sneakers, eller om jeg skal tage støvler. Jeg tror lidt, jeg tager støvler, fordi jeg går altid med de der hvide sneakers. Plus, hvis de har lavet lidt regnvejr, så tænker jeg, at støvler er en bedre idé. Så nogle sorte støvler til. Og så tror jeg også lidt, undskyld, mit taskeråd. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal have mine tasker stående. Jeg tror lidt, jeg tager den her taske på. Den er fra Aldo, tror jeg. Men seriøst, ærligt, hvis I har nogle idéer til, hvordan man kan, hvad kan man sige, organisere, have sine tasker stående, så please sig til mig, for lige nu hænger det bare og roder på knæerne på min dør, og jeg har seriøst ikke plads til det hele, der står også en der, og jeg har flere stående rundt omkring, så ja, please hjælp, hvis I ved, hvad jeg kan gøre med det her. Nu har jeg taget den her til, selvom jeg elsker den, synes jeg ikke, den passer særlig godt i farven til den her, så jeg tror lidt, at jeg tager den her fra Topshop med i stedet for, som jeg købte i Berlin. Ja, det gør jeg. Jeg glemmer fuldstændig at vise de smykker, jeg havde taget på i dag. Jeg tænker, det er sådan lidt en del af outfittet. Jeg har taget de her øreringe på, og de er bare fra glitter, sådan nogle guld med sådan, jeg kan ikke huske, hvad det her hedder. Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg synes i hvert fald, det passede ret godt med farverne til. Og så den ring, jeg har på her. Kan I se den? Jeg er så vild med den. Det er seriøst blevet min nye yndlingsring. Og den er fra et mærke, der hedder Lush & Luxe. Dansk smykkemærke. Og jeg er nødt til lige at sige stå reklame, fordi det er nogen, jeg har fået i gave, men jeg vil bare lige vise jer den, for jeg er selv så pjattet med den, så hvis I kunne tænke jer at se deres smykker, for de er generelt virkelig fede smykker, og de har også nogle af de der mega populære seashell smykker, så kan I tjekke dem ud her.
jeg følger dem på Instagram eller se deres website. Jeg håber, at den fokuserer på det. Det er i hvert fald lushandlooks.dk, og det hedder de også på Instagram. Det vil jeg bare lige sige. Men lad os fortsætte med den her video. Sara kommer lige om lidt og henter mig, så jeg skal have taget sko på, pakket taske, og så er vi ready to go. Not again! Jeg holdt stille, okay? Don't come at me again. Alle var sådan, hvorfor sendte du så godt i dag? Jeg skal også sammen med Maggie, okay? Så var det sådan, okay. Så jeg lige så og filmede, at vi kørte lidt i ben, men jeg tror ikke, jeg kunne bruge noget af det, fordi det rystede så meget. Men vi er on the way. Og det blæser røv meget i dag, og vi skal over Øresundsbroen, og det er jeg lidt bange for, men det skal nok gå altså. I hvert fald så kan vi dokumentere, hvis vi dør. Så kan det være, at der er nogen, der finder min telefon. Det er meget sejt. Nå, himmel. Så vi er officielt i Sweden. Vi skal bare stoppe indtil den siger en eller anden pling, sagde han, og så løfter den sig. Det var den, tror jeg. Håber jeg. I appreciate that. Så der skal vi hen senere, men først er vi lige til centrum og går i nogle butikker der, men det er holdt og stort. Jeg fandt et P-center inde i centrum, tæt på et sted, jeg havde kigget på, at vi lige kunne spise noget frokost og har ret flot. Med alle mulige forskellige farvede vægge, så nu prøver vi lige at gå ud og se, hvor vi er. Så skal vi have lidt food, og ellers bare gå rundt inde i centrum af Malmø først og tage nogle cute pictures. Skal vi op? Skal vi op? Skal vi ned? Hvorfor har de heller ikke skrevet sådan en udgang på nogle af dem? Okay, vi er ved at blive blæst ud af en gang. Kan vi huske, hvor vi er? Okay, så vi har fundet det her mega søde sted, der er Lotte Love. Jeg kan lige vise jer, hvor der er bagefter, men jeg tror, det er sådan lidt raw-agtigt food. I hvert fald vegansk, tror jeg. Så det er en vildt cute seating area. Det er altså så godt ud. Hvad er du fået? Toast med avocado. Toast med avocado. Jeg vil have en spise, så du finder for Lotte Love. Girl, vi skal den anden vej! Damn! Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright. Det er mega hørt, men lige nu må vi på vej tilbage til parkeringskælderen, fordi vi har besluttet os for at tage til centret nu, fordi det blæser simpelthen for meget, og det er for koldt til, at vi kan holde ud og gå her. Så vi kører til centret allerede. Ej, dit ansigt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men min makeup er seriøst blevet helt fucked efter vind. Jeg har bare grædt det hele væk. Og jeg prøvede at fikse det, men jeg kunne simpelthen ikke redde det mere. But anyways, vi er fremme, og vi er i P-kælderen nu. Det er lidt svært at finde en kæringsplads, ikke fordi vi har let i så lang tid, men der var ikke særlig mange. But now it's time for some shopping! Altså, aldrig i mit liv har jeg set så mange handicappladser. Hvad skal vi huske? Helt træ i et blåt område. På et lille Froyo-sted, fordi det var lidt småsødt, når klokken er kun 4. Så H&M er basically en halv mad til os i Sverige. Der er seriøst ikke noget bedre i den her verden end kanelsnegle. Og jeg tror faktisk, at det er en svensk ting, så jeg tænkte bare, at vi måtte smage en i Sverige, så vi lige sætter os på Espresso House for at få en lille pause til vores fødder. Og så sidder vi lige her ved det der indhak, som vi kan fornemme det, hvis I kender bygningen. Wow, jeg overvejer, hvor mange fugle der er. Ej, hvor det er jo helt vildt. Hej, det er så kæmpe. Wow, okay.
dansk, så seriøst, det var i supermarkedet i andre lande, så jeg lige ned og kigge og se, om de har noget spændende. Altså også fordi, de skulle have mega billigt slik i Sverige, så we got to look for some. Så er vi færdige inde i centeret, og jeg undskylder meget for mit ansigt. Min makeup er virkelig ikke særlig køn i dag. Men i hvert fald, nu skal vi have noget mad, og vi tænker at køre til et Pizza Hut, der ligger ikke så langt væk, så vi kan finde et eller andet hyggeligt. Og vi ses på Pizza Hut! Du skal ikke grine af mig! Så er vi kommet frem, og det er seriøst en fast food madness. Der er McDonald's, der er Burger King, og derover er der KFC og Max Burger. Hvad blev vi enige om mere? Der er Chop Chop Asian Express, og der er Subway. Jeg kan huske, som jeg sagde, der var Burger King. En hel masse, og så også Pizza Hut. Ej, der ser vildt hyggeligt ud. So we will go and get some food. Så har vi fået vores pepperoni pizza, og det ser mega godt ud. Ja. Ej, den skal vi høre. Det er godt. Det kan you feel the love tonight. Klar på bip. Come on. Så jeg håber, I kan høre mig lige nu. Eller jeg håber ikke, I kan høre mig. Jeg håber, I kan se mig ordentligt lige nu. Jeg har lige prøvet at stille min telefon op på sådan en mærkelig måde. Men hvis ikke I kunne se det, så er jeg kommet hjem fra Sverige, eller vi er kommet hjem fra Sverige. Og jeg har været hjemme et stykke tid nu. Jeg har bare ligget på sofaen. Jeg er simpelthen så smadret, seriøst, og min makeup ligner lort. Men jeg tænkte faktisk lige, at jeg ville vise jer, hvad jeg havde købt i Malmø med det samme. Fordi jeg føler ikke, at jeg har købt nok ting til at kunne lave et helt haul. Jeg har ikke brugt sådan sindssygt mange penge. Det var faktisk ret billigt, alle ting jeg købte, så det er jeg glad for. Det var også kun en lille smule, og jeg er faktisk ret glad for de ting, jeg har købt. Jeg tror i hvert fald, jeg kommer til at blive rigtig glad for dem. Jeg købte som sagt en lille smule blandt selv slik, bare fordi det var sindssygt billigt, så jeg købte bare en lille smule. Så vi er inde i et supermarked, som jeg tror, jeg filmer nogle klip fra, og der købte jeg blandt andet en mango juice. Så jeg købte en Nescafe 3 i 1, nogen, som jeg mener også, jeg har smagt før. Men de er i hvert fald billige derovre, billigere end de er herhjemme, og det synes jeg er meget rart at have sådan en her på arbejde. Og så i H&M, så købte jeg de her House of Lashes Iconic, eller de i stilen Iconic, og dem har jeg seriøst hørt Desi Perkins snakke om så mange gange, eller flere år nærmest, har jeg gerne vil have dem også. Jeg bare synes, de sådan var en lille smule dyre. Nu har jeg selvfølgelig købt Dove Lashes til 200 kroner stykket, og der er de her en lille smule billigere. De er i hvert fald virkelig flotte. Jeg glæder mig til at prøve dem, men jeg vil sige, de var en lille smule dyrere, end jeg havde regnet med. Nu skal vi tage New Yorker. Jeg købte i hvert fald sådan en her nederdel. Okay, det, jeg har ingen idé, om jeg overhovedet kan se det, for jeg kan overhovedet ikke se mig selv eller noget som helst. Den har lidt sådan et trenchcoat look, men bare i nederdel også med de der knapper, og jeg synes, den er mega, mega, mega flot. Og så købte jeg også en hvid strik, som var på udsalg. Det er den her, og den er virkelig, virkelig, virkelig blød. Og så har den sådan nogle her ærmer, der folder op med noget mønster. Og den gav jeg, okay, den var blevet sat ned sådan 3 eller 4 gange. Nå, i hvert fald så var den sat ned til 69 svenske, og jeg kan ikke huske, om det var sådan noget 40 eller 50, jeg tror det var 50 danske kroner. Absolut ingenting for en strik, så den måtte jeg altså have med. Det mest vågede item, jeg har købt, tror jeg, er den her. Wow, den lyser seriøst meget op, når jeg bare har den her. Sådan en neongrøn strik, tror jeg det er. Jeg tror, det er neongrøn, eller også neongul. I hvert fald en blanding, sådan en rigtig neon tennisboldfarve. Den var også sat ned til sådan noget 110 kroner, eller sådan danske kroner, tror jeg det var. Sindssygt billig. Og jeg tænkte bare, at jeg synes, altså det er en lille smule sjov, det her neon trend. Jeg var ikke så stor fan af det til at starte med, men det er ligesom vokset på mig. Så den glæder jeg mig til at bruge. Det sidste, jeg købte i New Yorker, er det her tørklæde, og igen er det i sådan en brunlig camel beige farve. Og det her var sat ned til, no joke, 19 svenske kroner. Jeg tror, det var 14 danske eller sådan noget. Og det er virkelig blødt. Så altså, selvom det ligesom er lidt for sent til sådan noget, så tænker jeg, når det kun koster 14 kroner, og jeg elsker den her farve, så måtte jeg have det med også. Det var det, jeg købte i New York, og alle de 4 ting. 2 strik, en nederdel og et tørklæde. Alle de 4 ting købte jeg for 300 danske kroner. Og det synes jeg er virkelig, virkelig, virkelig billigt. Så var vi i Hollister. Der fandt jeg denne her bralette. Jeg havde den allerede i sort, som jeg købte i sommer. Bare sød, super basic. Jeg tror, den koster omkring 100 kroner. Det synes jeg er okay pris for sådan en. Sidste, jeg købte, var i Big Buck. Og den havde vi faktisk engang liggende inde i København, men det har vi jo så ikke mere. Og der købte jeg en basic t-shirt i beige. Eller jeg ved ikke, om det her er beige, eller om det er sådan brun, eller hvad det er. Men i
samme tone, som alt det andet tøj, jeg har købt også er. I needed this one, og den var også billig, så ja. Yeah. Det var alt det, jeg havde købt i Malmø, og jeg tænker, nu vil jeg alligevel have jer her, kan jeg lige så godt slutte videoen. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide at se med. Jeg har i hvert fald haft en virkelig, virkelig, virkelig skøn dag. Det var rart at komme lidt væk, også selvom det bare var en enkelt dag. Eller et par timer, kan man sige. Hvis I kunne lide videoen, må jeg meget gerne give den et kæmpe stort thumbs up. Og hvis I kunne tænke jer at se flere vlogs i fremtiden, må jeg også meget gerne skrive det nedenunder, hvis I kan lide at se mine vlogs. Fordi jeg elsker seriøst at vlogge, og jeg vil sige, at redigeringsmæssigt, så er vlogs også min aller yndlings ting at redigere. Og selv sidde og se, jeg elsker seriøst at se vlogs. Men ja, og så abonner selvfølgelig, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!